Velkommen til Grindeklubbens tv-kanal på YouTube. Det er et nyt initiativ, vi har taget her i efteråret 2010. Fordi vi har fundet ud af efterhånden, at vi har en hel del små og lidt større film at byde på med vores herlige både. Og vi vil gerne opfordre jer til også at sende links til jeres egne bidrag, som I kan lægge op på YouTube. Og det kan være taget fra et almindeligt lille digitalkamera eller et fornemt dyrt videokamera. Det er underordnet. Det er mere det at få fortalt nogle gode historier, så vi har noget at nyde her, når vinteren kommer, og vi ikke kan sejle så meget. Men send eventuelt et link til e-mailadressen grindeklubben@wi-wi.dk eller også benyt kanalens link.